Nu skal vi så vende blikket mod lørdagens tema, som i dag er styrkeløftdisciplinen bænkpres. Bænkpres er måske den mest kendte måde at løfte vægte på. I langt de fleste fitnesscentre står en bænk med vægte til træning af overkroppen, og ofte bruges det som led i anden fitnesstræning. Men i dag er de, som dyrker idrætten som konkurrencesport, samlet til DM i Faxe. Der er vores kommentatorer også klar. Værsgo til Henrik Lindiger. Velkommen til Faxe og velkommen til DM-stævnet i bænkpres, en særlig disciplin inden for styrkeløftsporten. Og med mig til at guide os igennem i aften det her stævne, der har jeg Claus Jensen, dommer i bænkpres og en disciplin, som du også selv har dyrket. Og fortæl os lige, bænkpres, hvad er det egentlig, det er for noget? Jamen altså, hvis man fortæller nogen, man træner, så er det første, de så spørger om, det er, hvad kan man tage i bænkpres? Og det er testen af overkroppens styrke. En øvelse, hvor man bruger bryst, arme og skuldre til at få skudt en vægtstang fra brystet. Så altså en masse stærke mænd, som vi skal se i udsendelsen i aften. Vi har kigget nærmere på en af de stærke mænd, som vi kommer til at se på podiet om lidt, for at finde ud af, hvad det er, der gør ham til en af Danmarks bedste bænkpressere. Det er et frirum. Man føler, man kommer ud på kanten, og man lever. Hvis hovedet ikke er med, så nytter det ikke noget, du er stærk nok. Anton Kraft er et af Danmarks største styrkeløfttalenter. Det er sjældent, man ser mennesker med de ambitioner, som han har. Når jeg sætter mig et mål, så kan jeg kanalisere al min energi ind på det mål. Jeg hilder mig ikke før jeg når mit mål. Jeg stopper ikke før. Og så er han rent fysisk skabt til bænkpres. Det er nærmest det optimale. Det er en øvelse, hvor man løfter en vægtstang ned til brystet, og så stemmer man den fra brystkassen og op. Og derfor så alt lige, når man har kraftgangarm, så kortere arme, jo bedre er momentet, og derfor så er jeg bygget til den øvelse. Højdespring eller fodbold, det er jeg jo ikke dimensioneret til. Anton Kraft er dværg. Han er 1 meter og 30 centimeter høj og vejer 56 kilo. Først for små 4 år siden fandt han den idræt, som virkelig giver mening for ham. Jeg kunne godt tænke mig at være soldat. Det kunne jeg ikke blive, fordi jeg var for kort. Nogle forestod, jeg så kom i ubådene, men det var ikke acceptabelt, vel? Her der er den ting, at jeg er for kort, det er lige pludselig blevet et plus. Udviklingen er gået stærkt, siden Anton Kraft blev født for 44 år siden. Og i dag bliver der i Danmark kun født 2-4 børn med dværgvækst om året. For Anton Kraft giver det et modsætningsfyldt perspektiv på livet. Der kommer ikke ret mange af min slags mere. Der er mange ægtepar eller par i dag, der vælger børn fra, hvor der er en mulighed for en eller anden form for en defekt eller en misvækst. Og derfor så synes jeg et eller andet sted, så har jeg jo muligheden for at slå nogle rekorder i dag med min styrke i min vægtklasse, fordi de vil højst sandsynligt ikke kunne blive lavet mere. Derfor synes jeg, det er genialt. Men hvad synes du om, at de vælger fra? Jeg kan godt forstå dem. Det kan jeg godt. Fordi det er jo samtidig med, så synes jeg, det er lidt forkert, men jeg kan godt forstå grundlaget, hvorfor de gør det. Og jeg kunne nok også godt fristes til at gøre det selv, hvis det var, jeg stod i den situation. 6 gange om ugen træner Anton Kraft målrettet i Københavns Styrkeløftklub. Han er førtidspensionist og bor med sin kæreste på Frederiksberg, og bænkpres betyder meget for ham. Tryk. Godt. Godt med luft. Han er nået langt på kort tid. Han har løftet 182,5 kilo. Det er 12 kilo mere end sidste VM blev vundet på. Alle mennesker kan jo godt lide at have succes med et eller andet, som de foretager sig. Enten de skriver en bog, eller de laver et hurtigt løb, eller de opfinder et nyt præparat eller en art. Ikke? Ambitionerne rækker vidt. Meget længere end til at vinde EM og VM, for Anton Kraft vil helt frem til at udfordre det menneskeligt mulige. Jeg vil være den første, der laver 4 gange kropsvægt. Jeg vejer 56 i øjeblikket, og det vil sige, det er 224 kilo, jeg skal op og lave. 1,5-2 år, så kan jeg. Okay, fin pause. Du skal bare strække armene. Lidt mere, ikke? Jeg er bare strukket i forhold til, hvad jeg kan. Ja, du er en pladespiller, er du? Det ved jeg godt. Både EM og VM afholdes næste år her i landet, og Anton Kraft er et af de største danske medaljehåb. Jamen altså EM og VM sammenhæng vil jeg sige, at Anton har en god chance. Også for at vinde medalje i hvert fald. Og det er ligesom det, der er hans første mål. Også fordi der er jo ligesom prestige at vinde så store ting, som han går efter det. At han så vil have 4 gange kropsvægt, det er jo sådan en helt anden side af sagen. Men hans chancer inden for VM og EM for den sags skyld er store. Anton Kraft på vej til sit første forsøg her ved DM-stævnet. Og nu kommer han altså
til sit første af sine forsøg i dagens konkurrence. Grunden til, at han peger på sine albuer her, det er, at han har nogle bygningsfejl i armene, der gør, at det kan knibe med at rette albuerne helt ud. Det skal man så gøre opmærksom på ved at lige henvende sig til dommeren og sige, jeg kan ikke strække mine albuer helt ud. Og det er selvfølgelig noget, som det er godkendt, og som man ved på forhånd. Ja, Anton Kraft, 170 kilo, skal løftes. Det var ikke lige den bedste åbning, han kunne håbe på. Han taber simpelthen stangen på vej ned til brystet. Heldigvis er spotterne rimelig hurtige, så... Spotterne er dem, der står ved siden og skal hjælpe ham med stangen, kan man se, de sortklædte mænd der. Det er de to sortklædte, koncentrerede herrer der. Det vi kan se, der sker, det er nok, at hans trøje, den er sådan lige rigeligt stram. Man kan se, at han kommer herned, og så kniber det med at få den længere, og så ruller den simpelthen ud af hænderne på ham. Og spotterne tager stangen. Ikke nogen god start for Anton Kraft i den her konkurrence. Og så gælder det altså for alvor for Anton Kraft. Presset er på ham. Han har kikset sine 2 første forsøg på 170 kilo, men har nu alligevel valgt at sætte vægten op til 177,5 kilo på tredje og foreløbig sidste forsøg. Ja, og det er jo det er 5 kilo fra hans egen rekord. Men ja, vi kan se, at han er stille og rolig og koncentreret. Det bliver meget spændende, om han kan få den her. Selvtilliden fejler åbenbart ikke noget, når man sætter vægten lidt op. Nej. Det kan også have noget at gøre med, at det er nemmere at få den rigtige bane med en lille smule flere kilo på stangen, for at få den helt rigtige bane ned til brystet. Han har jo løftet mere end det her før, så lad os se, om ikke den er der. Den bliver nu nok underkendt. Det gør den. Ikke nogen notering i dagens konkurrence til Anton Kraft, som vi jo ellers fulgte før start, og han ryster også på hovedet. Det er en skuffende dag for Anton. Man kan se, at han sænker den her, og den kommer skævt fra brystet, og pausen er også til den korte side, hvis den overhovedet er der. Det var teknikken, og så var det hovedet, der glippede lidt, og det er jo sådan en ting, der skal spille sammen. Og vægten var ikke tung på nogen måde, men det glippede lidt, og det er noget skidt. Det sker. Det gør det næste gang. Morten Sørig fra Horsens. 225 kilo i første forsøg har øget med 7,5, så han nu skal løfte 232,5. Og det er 2,5 kilo mere end Jakob Stegelmann, så det er selvfølgelig kampen om det danske mesterskab. Han har valgt at tage 2,5 kilo mere end Jakob Stegelmann, som har 230. Jeg tror, den kommer. Jeg tror også, det bliver godkendt. Ja, det bliver alle 3 dommerstemmer. Så fører han i klassen mellem 110 og 125 kilo. Så har han bragt sig i spids. Vi ser her ved god pause. Morten Sørig med fin teknik. Med fin teknik, ja. Næste, vi skal se, er Jakob Stegelmann fra Aarhus Stegelmann, som løftede 230 kilo i andet forsøg. Nu har han 232,5 kilo på, og det er interessant det her. Det er interessant, og det er interessant, fordi at det er det samme, som Morten Sørig allerede har løftet. Men i det, at Jakob Stegelmann har en lille smule lavere kropsvægt, så betyder det, at hvis de to løfter de samme kilo, så er det Jakob Stegelmann, der vinder. Så det er altså benhård kamp om guldet. Det her er ikke så meget med rekorder, det er mere guldmedaljen her. Det er simpelthen udelukkende et spørgsmål om guldmedaljen og blive dansk mester i bænkpres. Så er der sagt start fra hoveddommerens side. Det ser flot ud. Et meget, meget flot løft af Jakob. Og det er også godkendt med alle 3 dommerstemmer. Jakob Stegelmann lægger maksimalt pres på sine konkurrenter. Nu skal både Ralf og Morten hive noget ekstra op af posen. Prøv at se. Fin pause på brystet, og prøv at se det overskud, der er i lidt løft. Ja, der er faktisk overskud i det. Der er masser af overskud i det. Han har også løftet noget mere før. Jeg tror, hans personlige rekord er 245 kilo. Og ja, der er til noget mere. 232,5. Og Stegelmann lægger sig i spidsen for den her vægtklasse. Men næste mand er Morten Sørig fra
Horsens og Sørig løftede netop 232,5, men har altså en anden kropsvægt. Han har en lille smule højere kropsvægt end Jakob Stegelmann, og derfor skal han løfte mindst 2,5 kilo mere for at blive dansk mester. Og det er det, han har bedt om her. 2,5 kilo mere. 235 kilo. Får han den, så er han i hvert fald i spidsen i kampen om at blive dansk mester. Men det er jo det, for man godkendt det her tredje forsøg, så kan der komme et fjerde, hvis man går efter en rekord. Ja, men kun hvis man går efter en rekord, og det tror jeg ikke, vi får se i den her vægtklasse. Meget afgørende løft det her, for det er en guldet. God pause. Og den bliver kæmpet op. Den er sådan lige... Er den lige på vippen? Er den rettet helt ud? Er den ikke rettet det er den ikke. Dommerne mener ikke, den er rettet helt ud, og det var den nok heller ikke, så derfor bliver den desværre underkendt. Så er det i hvert fald ikke ham, der bliver dansk mester. Det er det i hvert fald ikke. Han ligger på en foreløbig anden plads. Michael Nielsen fra AK Frem. Det er faktisk et forsøg på at sætte en ny dansk rekord. Rekorden er stadigvæk, eller tilhører faktisk Michael Nielsen i forvejen. Han vil gerne forbedre den. 160 kilo er der på stangen. Og han vejer selv 59,8 kilo, så det er et godt stykke over 2 gange kropsvægt. Han løftede 152,5 i sidste forsøg, og nu altså øget det med 7,5 kilo, så forsøg på ny dansk rekord fra Michael Nielsen. Ja, hvor er det flot. Hvor er det flot løft. Det er også godkendt og ny dansk rekord. Stor opbakning til Michael Nielsen. Har sat en dansk rekord i dag. 160 kilo løftede han i sit tredje forsøg. Og så får han altså et fjerde, hvis han har lyst til at prøve en ny dansk rekord. Og det gør han med 166 kilo. Michael Nielsen. 165 kilo. 65, ja. Undskyld. Det er også nok. Det er nok. 165 kilo til Michael Nielsen. Og det er altså en løfter, der vejer 59,8 kilo. Kan han forbedre sin kun ganske få minutter gamle danske rekord, så vil det være imponerende. Det er i forvejen, det han har lavet i dag. Det er utrolig imponerende. Roligt ned. Det er lige ved at være der. Der bliver kæmpet. Er den der? Jeg tvivler om pausen. Er den god nok? Hvad siger han sandt den. Dommer. Det er flot. Han smider endnu en dansk rekord til samlingen. 165 kilo. Det er virkelig, det er virkelig flot. Forbedring på 7,5 kilo i dag i forhold til hans gamle danske rekord. Han har lavet sit hjemmearbejde hjemme i Randers. Det har han helt klart. 160,5 kilo her til Morten Rasmussen fra Tårnby. Og der må kæmpes. Ja, det er rigtig godt kæmpet. Lad os se, hvad dommerne siger. De siger ja. Godkendt med dommerstemmerne 2-1. 160,5 kilo til Morten Rasmussen fra Tårnby i 67,5 kilo klassen. Og det er ny dansk rekord. Det var Thomas Andersen fra Horsens Styrkeløftklub, der havde den gamle rekord. Og vi ser her ned. Flot pause. Og hvor der kæmpes. Så skal der kæmpes. Og det bliver der også. Det er hver en fiber. Alle dråber bliver virkelig trukket ud af kraftkedlerne her. Se hans ansigtsudtryk. Der bliver virkelig kæmpet for det der. Han vil have den danske rekord, og det fik han. Det er Sune Bang fra Aarhus, som lægger ud på 250 kilo. Han har tidligere løftet 272,5 kilo, så det her burde også være en vægt, der var overkommelig for ham. Han er altid god for et godt show. Og det er altså et kvart ton, det her, skal vi lige huske. Det er et kvart ton. Der er en enkelt kontradom der. Spørgsmålet var, om det var helt nede og hvile. Ja, det kan vi måske se på nogle slow motion billeder. Jeg kunne ikke umiddelbart se det herfra, men prøv at se den. Ja, vi kigger her. Det ser ud, som om den er nede og røre, så den skulle være god nok. Og prøv at se den kraft, han skyder den fra brystet med. Det er ren urkraft. Ja, men dommerstemmerne 2-1, altså godkendt på de 250 kilo for Sune Bang. Jan Knudsen fra AK Frem, hvis han løfter de 302,5 kilo, han har på, så er det personlig rekord og dansk mesterskab, som er hjemme til ham. Hvis ikke, må han nøjes med DM-sølv efter Sune Bang. Han får faktisk ikke engang medalje, for han har nemlig ikke et løft godkendt endnu, og han har valgt at satse hele butikken. Og nu må vi se. De 2 første forsøg på 302,5 kilo lykkedes ikke for Randers løfteren Jan Knudsen. Men kan 3. gang være lykkes gang for ham?
Nej, det kan det ikke. Det var altså lige ikke nøjagtigt dagen, hvor han ramte de plus 300 kilo. Nej, det var det desværre ikke. De skal nok komme en dag. Han har måske forceret det en lille smule. Og sådan bedømme på det, vi har set på de 3 løft, der synes jeg ikke, det er helt umiddelbart så ud til, at han var i nærheden. Men det skal nok komme på et tidspunkt. Han arbejder meget koncentreret med sin træning. Og det er også måske på lidt længere sigt, han arbejder. Det her er bare en mellemstation, en træningsdag et andet sted i landet, sådan set for ham, hvor han prøver nogle ting af. Og det er netop også de store internationale stævner, han kigger frem mod. VM næste år i Thisted. Og det var så alt fra dette års DM-stævne i bænkpres. Claus Jensen og Henrik Lineker siger tak for nu og stiller tilbage til studiet i DR Byen.